That's the last thing we want to do. We don't want to scare anybody. Mange folk går rundt med store drømme om, hvordan deres begravelse skal se ud. Men desværre er der ikke mulighed for selv at være til stede, når den store dag endelig oprinder. Før nu! Ved hjælp af lokale præster, bedemænd og skjult kameraer giver Død og Borte hver eneste uge en ny dansker muligheden for at iscenesætte sin egen død, og derfra følge familien i det skjulte i deres bestræbelser på at skabe den perfekte afskedsfest. Velkommen til Død og Borte. Denne uges deltager er Katja. Hun har en klar vision om, hvordan hun vil fejres til den sidste fest. Det skal være sådan en rigtig prinsessebegravelse med hvide blomster over det hele. Men spørgsmålet er, om kæresten Henrik kan løfte den store opgave. Jeg holder den tale. Jeg holder den tale. Nej, det gør du ikke. Lad mig lige prøve at se den her. Hvad tænker du på, Henrik? Der bliver ikke nogen begravelse. Så er det sagt, ikke? Katja er 25 år gammel, bor på Amager og arbejder til daglig i tøjfirmaet Vero Moda. Min drømmebegravelse, den skal være som et eventyr. En rigtig prinsessebegravelse, ikke? Med hvide blomster og en rigtig fin, sådan lidt antik, lækker kiste. Vi står her i Henrik og Katjas lejlighed, hvor teknikerne er i fuld gang med at sætte kamera op, så vi kan følge med i løjerne derhjemme. Men lige nu der står Katja og pakker sit tøj til den næste uges tid, hvor hun selvfølgelig tjekker ud herfra og tjekker ind på Dødens Hotel. Lad os se, hvordan det går. Hej Katja. Hej. Hej. Hvordan går det? Hvad har du gang i? Det går fint. Jeg står jo her og pakker. Ja. Og hvad har du pakket? Jamen, jeg har taget nogle ting, som jeg normalt ikke går så meget med. Okay. Det er vigtigt, at Henrik kan ikke opdage, at jeg er væk. Ja, det er rigtigt. Det er godt Eller tænkt. at jeg er i live. Nej, hvordan har du det med det? Er du spændt? Fuldstændig sindssygt. Altså, jeg har jo gået hele ugen og vidst, hvad der skulle ske, Ja. og holdt det skjult for Henrik, så jeg er så spændt. Det kan jeg godt forstå. At du har mulighed for at efterlade et hint og præge begravelsen selv, ligesom alle deltagere har i Død og Borte. Og jeg skal høre, hvilket hint har du valgt at efterlade? Jamen, jeg har valgt at lade min yndlings-CD med Rasmus Nøhr. Rasmus De Nøhr. har- ja. Det skal blive rigtig spændende at se, om han fanger melodien, så at sige. Men det er jo sådan, at du skal til at pakke færdig, og så skal du ellers tjekke ind på Dødens Hotel. Og det er jo ikke så slemt, som det lyder. Nej, død. Hvor sjovt. Katja placerer Rasmus Nøhr CD'en på stuebordet og krydser fingre for, at Henrik opdager den. For nu går turen til Dødens Hotel. Ej, hvor er her flot. Dødens Hotel og alt muligt. Nej, hvor fint. Mens Katja så småt finder sig til rette på Dødens Hotel, er kæresten Henrik kommet hjem til den tomme lejlighed. De sidste 5 år har Katja boet sammen med kæresten Henrik. Han er et kapitel for sig, når det kommer til begivenheder, og han er slet ikke til sådan noget med kirker, men jeg er da sikker på, at han gør det for min skyld. Katja og Henrik faldt for hinanden på Sam's Bar, hvor kærligheden blomstrede mellem dem under en Elton John-duet. Lige siden har de været uadskillelige. Hej, skat, det er mig. Jeg vil bare sige, at jeg er hjemme nu. Henrik har ingen idé om, at Katja snart vil tage godt og grundigt fis på ham. Men først skal hun træffe et vigtigt valg. Hej Katja. Hej. Hej. Det ser ud til, at du har gjort dig rigtig hjemligt herinde. Jamen, det har jeg det sørme også. Det skal jo være en hel uge. Det kan jo ikke altid være hyggeligt og sjov og ballade. Vi skal have truffet nogle vigtige valg, Katja. Ja. Og det første valg, det er, at du skal have fundet ud af, hvordan vil du gerne dø? Jamen, jeg har tænkt over, at jeg synes, det skal være et biluheld, fordi ligesom mine forældre, så er det bare en god måde at efterlade sine nære på, at så de ikke har dårlig samvittighed. Der er mange vigtige ting, der foregår lige nu. Faktisk Henrik... Det er Henrik Musi. Ja, nå. Ej, jeg får helt lyst til at tage det, men jeg er jo død. Ja, du er død, det er rigtigt. Og faktisk render Henrik lige i dette øjeblik rundt i lejligheden, helt forvirret over, hvor du må er blevet af. Ja.
Vi skal give ham de dårlige nyheder. Det bliver rigtig, rigtig spændende at se, hvordan han tager imod dem. Ja. Men igen skal du have truffet et valg. Og vi har 2 valgmuligheder her. Enten så skal du have besluttet dig for, om du vil se reaktionen, Henriks reaktion på den dårlige nyhed, eller om du hellere vil se, hvilket tøj han vælger til begravelsen. Ja, men der vil jeg gerne se hans reaktion. Du vil gerne se hans reaktion? Ja. Det kan jeg godt forstå. Lige om lidt, der ringer vi til ham. Hallo? Ja, goddag. Taler jeg med Henrik? Det er Jonas Wirtz fra politiet. Politiet? Hvad er der sket? Det drejer sig om din kæreste, Katja Nielsen. Ja. Hun har desværre været involveret i et tragisk trafikuheld. Okay. Men der er ikke sket noget, vel? Altså. Det skete desværre det, at hun blev påkørt af en Ford Ka. Bilen, der er indbegrebet af ren køreglæde. Okay. Jamen, hvad er der sket med hende? Ja, Henrik, det er med stor sorg i stemmen, at jeg må meddele, at din kære Katja Nielsen er gået bort. Hun er desværre ikke blandt os længere, og hvis du har yderligere spørgsmål, så er du velkommen til at ringe til os i vores åbningstid. Ja, det var en grim en. Den tog han sgu ikke så pænt, men lad os se, hvordan han reagerer. Du kan se den med de næste 5 minutter, hvis du bare kigger der. Ja. Hey, hallo! Nej, mand. Hvor er det vildt, hvor er det så ked af det, fyr. Ej, jeg havde aldrig troet, han ville blive så ked af det. Det er sgu da sødt. Og det er fandme sødt, der. Nej, sgu da! Henrik! Hvorfor smadrede han den? Det er den vase, vi købte sidst. Ej, nej, hvor er han dum. Jeg har købt den vase med mine forældre på Kos, og det er den sidste ferie, vi nogensinde var på. Det er, hvad der sker i død og borte. Folk, de reagerer i affekt, så det må du ikke tage for tungt. Og så sidder han nu med fødderne op i sofaen. Det har jeg sagt til ham, han aldrig nogensinde skal gøre, og det gør han så lige så Der er snart. gået 5 minutter. 5 minutter, ikke? Ja, det var de 5 minutter. Vi ses på i morgen. Dagen efter har Henrik samlet tankerne nok til at arrangere et møde med bedemanden. Kondolerer for deres tab. Tak. Og her skal han samtidig mødes med Katjas lillesøster Katrine. Og det er netop forholdet imellem kæresten Henrik og søster Katrine, der er hovedgrunden til, at Katja har meldt sig til død og borte. Jeg har faktisk ikke set hinanden de sidste par år, og det gør mig så ondt, fordi jeg elsker dem begge to rigtig, rigtig højt. Ja, nu har jeg jo selv oplevet, at den her proces med mine forældres død har ført min søster og jeg tættere på hinanden. Og hvis det kunne ske for min søster og min kæreste, så vil jeg jo være det lykkeligste menneske i verden. Det er nu, at beslutningerne omkring Katjas drømmebegravelse skal tages. Kan de sørgende mund blive enige og give Katja den begravelse, hun altid har drømt om? Altså, jeg tænker hvidt. Jeg tænker en hvid kiste. Ganske enkelt. Smuk. Det værste, der kunne ske, det ville være, hvis det blev sådan en standard hvid kiste, sådan en, man bare sender lige ind i ovnen, og så er den ude. Min drømmekiste, det er sådan en mahogni-kiste med rigtig mange sådan nogle små krummelurer og detaljer. Altså, jeg ved, at hun var meget glad for mørkt træ, så det synes jeg måske skulle være. Hun skulle da ikke med skid være glad for mørkt træ. Det har hun Hun da. skulle da aldrig været. Jeg skal bare ikke brændes. Altså, jeg skal ikke kremeres, jeg skal ikke i en urne. Lad mig lige prøve at se den her. Super! Jeg håber bare virkelig, at de kan finde ud af, hvad kærligheden handler om, og komme tættere på hinanden i den her proces, ligesom min søster og jeg har gjort, da vores forældre døde. Ej, ved du hvad, der er nogle andre, der skal begraves i den der, ikke også? Nu skal du lade være med at stå og pille så meget ved den. Hun skal i en kiste, og vi vil gerne have en mørk trækiste. Ja. Lad os lige gå ind for lige at tænke. Katrine og Henrik kunne altså ikke begrave stridsøksen efter besøget hos bedemanden. Men det er langt fra sidste gang, at de to krydser klinger i dødens tegn.
Efter et par dage uden internet på Dødens Hotel, kan Katja nu via cyberspace tjekke livet på den anden side. Hej Katja. Hej. Hej, søde Katja. Goddag. Så er det blevet Facebook-tid. Nej, hvor fedt! Ja. Ej, hvor spændende. Ja, det bliver rigtig spændende at se, Åh, hvad alle hendes venner har skrevet. ja. Der er mange, der har skrevet Rest in Peace i hvert fald. Rest in peace. Og hjerte. Fedt. Der er også en, der har skrevet RIP der. Ja. Endnu en. Det står for Rest in Peace. Nå, der er også det her nummer. Ja. Det er sgu dejligt, sådan Hvad er det for noget? lidt Facebook-kvalitetstid med vennerne. Noget Nea-musik. Der er alligevel omkring 20 kommentarer der. Nå. Det var meget godt. Det var også noget. Det er sødt. Ja, du er død længe nu. De kan stadigvæk nå det, kan man sige. Ja. Imens går bølgerne er der engang højt mellem Katrine og Henrik. Denne gang efter et besøg hos præsten. Jeg er sgu da hendes kæreste. Vi har været sammen i 5 år, mand. Prøv at høre, vi begravede vores forældre sammen. Hun talte til deres begravelse. Jeg skal tale til hendes begravelse. Ja, sådan er det. Ikke like. Det må du ikke. Det kan du ikke. Kærlige, velmenende hilsner fra den nærmeste. Ja. Facebook. Det er fedt. Ja. Godt. Jamen, hej Katja. Tilbage ved præsten er stemningen nu helt i bund. Jeg holder den tale. Nej, det gør jeg du sagde ikke. det sidst. Ja, vi står her i bedemandens forretningen, og det er nu, at Katja kan få lov til at føle sig frem og finde ud af, hvad hun skal begraves i. Og Katja, du står heromme. Kom frit frem. Ja. Det er nu, at du har mulighed for ligesom at finde ud af, få en føling med, hvad du ligesom skal... Der er et kors her. Det her, er det ikke den her? Nej. Det er godt kram. Katja, Der er noget. det er iskoldt. Det er en lampe. Hjælp mig dog. Nu tager jeg lige din lille hånd, og så går vi hen til der, hvor den er, ikke? Så det Katja. Så det er lige her. Det er sjovt. Hvad er det? Det er den, du skal... Dine jordiske rester skal begraves i. Da jeg opdager, at det er en urne, så tror jeg simpelthen, det er en joke. Tidligere på dagen mødtes Katrine og Henrik i et sidste forsøg på at nå til enighed inden den store dag. Jeg har tænkt lidt på det med den urne der. Og, Jeg har også tænkt på det med den tale. Altså, ja. Det er den, du skal... Dine jordiske rester skal begraves i. Det her er mit værste mareridt. Det er det værste, der kunne ske. Det er ikke en kiste, kan jeg med. Nej, det er det ikke. Hvordan har du det med det? Jamen, det er fint, jo. Det er fint, så. Ja. Men er det nu også sådan, Katja i virkeligheden har det? Da vi kommer tilbage til Dødens Hotel, får pipen pludselig en helt anden lyd. Du har ikke noget at sige til valget af... Altså, nu bliver du ikke en kiste. Nej, jeg kan ikke det. Det er sgu for... Er du okay? Nej. Jeg skal ikke kremeres, vel? Nej. Stop! Jeg kan ikke. Nej, Katja? jeg kan ikke det her. Jeg kan ikke det her. Nej. Det går bare ikke. Katja? Gider du fjerne den der? Jeg siger sluk for kæms. Der går den ikke. Er der ikke nogen af jer lige, der render ud efter hende? Det er helt... For Katja. For Katja. Endelig er det blevet den store dag, og Katrine og Henrik er sammen ankommet til kirken for at sige farvel til deres elskede Katja. Det er blevet tid til at finde ud af, om Katja må begrave sine drømme sammen med urnen, og om hun overhovedet kommer til at opleve sin egen begravelse, og Katja er som sunket i jorden. Hun tager ikke telefonen. Katja er stadigvæk kommet, men de er alle sammen dukket op. Jeg skjulkamera derovre, og det leder ikke til, at der er nogen af dem, der har bemærket det nu. Men vi mangler Katja, og den her begravelse bliver ikke det samme ud hende. Spørgsmålet er, om Katja når at spøge til sin egen begravelse. Men pludselig sker der noget. Katja. Jamen, jeg kunne ikke blive væk, jo. Jeg er nødt til at se, hvad de har fundet på.
Jamen, jeg er så glad for, at du kommer. Jeg er lige i gang med at synge en salme. Katja har endnu ikke set, hvad det er, hendes 2 nærmeste har valgt at begrave hende i. Må hun helt er kommet sig over chokket? Og urne? Det er den urne. Ja, Ej, det er den vase, som mine forældre købte. Nej, sgu da! Ja, det er fantastisk, han. Jeg har fundet den alligevel. Ej, hvor er det stort. Det er godt nok noget. Og du frygtede det her med urnen ellers? Jo, jeg gjorde i hvert fald. Ej, det er jeg rigtig glad for. Det er virkelig sådan en god overraskelse, det her. Og jeg blev simpelthen så rørt, og det var sådan en fin tanke, at han havde taget og købt sådan en ny en af dem, ikke? Det var meget, meget, meget fint. Det blev jeg rigtig glad for. Og jeg tror lige straks, så skal vi til at holde en tale, og det bliver spændende at se, om det bliver Henrik eller om det bliver Katrine. Ja. Men hvor er det godt, du kom. Du ser godt ud af. Tusind tak. Din søster får den. Spændende. Det er hende, der skulle holde tale. Hvor var det, hende skulle holde tale? Den er fin. Det er rigtig fint, det der. Alle os, der er samlet her i dag, er fordi, at Katja gik bort alt for tidligt. Du er meget savnet allerede. Og jeg håber og tror, at vi måske ses igen en gang. Hvad synes du om de ting, hun siger? Er det ikke det mening? Jamen, han har jo ikke ret. Det er jo alt for tidligt, hvis jeg var gået bort allerede. Og det er jo heldigvis ikke. Og det skal blive så spændende. Ja, jeg glæder mig så meget. Efter Henriettes flotte tale finder vi ud af, om Henrik fangede Katjas sidste ønske om at høre Rasmus Nøhr inden afgang til himmeriget. Her til sidst vil jeg gerne have, at vi hører en sang, som jeg ved betød rigtig meget for Henrik. Ej, jeg og håber, Katja. jamen, jeg håber virkelig, det bliver Rasmus Nøhr. Jeg håber, han har fattet det længe. Altså. Det er så. Det er jo ikke Rasmus Nøhr. Nej. Hvad fanden? Det er det nummer, jeg har mødt Henrik til. Seriøst? Ej, hvor er det fantastisk. Ej, hvor er det sødt. Ej, hvor er det godt. Det er bare så dejligt. Jeg elsker det her. Det var jo mig og Henriks nummer. Og så blev jeg rigtig glad, og så synes jeg, det var rigtig, rigtig fint. Ej, prøv lige at se. Katjas store drøm med sin død var jo, at Henrik og Henriette skulle finde sammen igen. Og sørme, om missionen ikke lykkes for deres lille engel. Ej, hvor er det fantastisk. Ej, Missionen de er blevet venner. Ja, det er så. Ej, hvor er det fantastisk. Sådan det skal være. Katja, er du klar? Det er nu, at du skal ned og overraske mig. Jeg tror, at missionen lykkes. Nu er det, de skal finde ud af, at du slet ikke er død lige. Okay, nu. Goddag! Se, jeg er slet ikke død alligevel. Er det ikke fantastisk? I har været med i Død og Borte. Der er 20 kameraer der, og der er et her. Er det ikke fantastisk? Er det ikke bare sejt? Og se, hvad vi har vundet sat. Er det ikke fantastisk? Er det ikke sejt? Og se, ja. Det er Katja er slet ikke død alligevel. Er det ikke bare dejligt? Det er sådan, at det er det sidste, vi har her i Død og Borte. Se med igen i næste uge, når vi i det anledning af Royal Barndom har tvillingespecial. Hvil i fred. Og se min kæreste og min søster blive gode venner igen. Det var det hele. Og nu skal jeg til anden verden med min kæreste. Tak. Og hvad skal I så lave i aften? Vi skal simpelthen bare fejre det, ikke? Skal hjem og knalde. Ja, det skal vi skal hjem og bruge. De skal hjem og knalde. Okay. Hvad siger du? Vi skal elske det. Anything to scare your children, that's the last thing we want to do. We don't want to scare anybody.